Over 100.000 danskere har eget solcelleanlæg, og din overskydende strøm sælger du til elnettet for en ringe pris i forhold til det, du selv betaler per kilowatt-time. Men tænk nu, hvis du kunne gemme din overskydende energi i en højt isoleret akkumuleringstank og udvinde det til strøm og varme, når du får brug for det igen. Solcelleanlæg eller andet strømproducerende anordning kan anvendes til anlægget. Tilslut flere energianordninger, så du kan forøge energilæringen og bruge færre penge på strøm og varme. Vi i Thermology bygger og installerer dit bæredygtige energianlæg til en sammen grønnere fremtid.